Jonas Vingegaard, første etape af PostNord Danmark rundt. Hvad blev det for en etape for dig? Jamen, jeg vil sige, jeg var lidt uheldig i dag. Først har jeg en punktering lige kort efter grusvejstykket, og lige under 3 km igen, så går mit baghjul så i stykker. Så jeg håber da egentlig, at jeg får samme tid som resten af feltet, men jeg nåede ikke op til feltet igen, så... Hvad sker der ved din sidste defekt der? Jamen, baghjulet går i stykker, så jeg ved ikke lige helt præcis, hvad der gør. Lige pludselig så skete der et eller andet, der sagde en høj lyd, og så... så gik bremsen på, og jeg kunne næsten ikke træde rundt. Og så får du en cykel fra din holdkammerat? Ja, jeg får en cykel fra Anton Tuluk, og gennemfører på den. Men Danmark rundt, første etape er kørt. Hvordan er det at køre herhjemme? Ja, hårdt, synes jeg, men det er sjovt. Jeg kan godt lide at køre herhjemme. Tak skal du have. Tak for det. Ja.